Velkommen til Unibet Expert TV. Det er ved at være tid til et af årets helt store højdepunkter, i hvert fald hvis man er cykelrytter eller cykelfan, nemlig Tour de France. Og vi spiller lidt på løbet, i hvert fald sådan på de samlede sejre her i løbet. Og vi begynder også dig, Per. En 100 kroner, som skal veksles her i slutningen af måneden. Hvad skal den spilles på? Ej, der skal den helst kunne veksles til lidt mere. Jeg har haft stor fokus på Colombia, det colombianske fodboldlandshold, så jeg er så fascineret af colombianere, at jeg rent faktisk også vil plukke en colombianer den her gang, nemlig Nairo Quintana. Ikke til vindturen, det tror jeg stadigvæk godt, han kan, men jeg er ret sikker på, at han vinder bjergtrøjen. Bjergtrøje sejr til Nairo Quintana, det er muligt, at han vinder. Jeg tror altså lidt på Chris Froome, jeg synes, han har set rigtig, rigtig skarp ud i optakten, og jeg synes stadigvæk, at os to er måske ikke meget sådan her i talende stund, men det er trods alt fint, når han kører ind i Paris i ført gult om et par uger. Så Froome, som vinder, er budet her for mig. Find alle spilmuligheder, ikke kun på vinderne og på de enkelte trøjer, men på de enkelte etaper, head-to-heads og meget, meget mere inde på unibet.dk.